Vi har mange kunder, der ønsker at minimere og behandle deres aknear, pigmentforandringer, melasma eller minimering af linjer og porer i ansigtet. Eller ønsker en naturlig hudfølgende behandling for at forfine og bedre hudstruktur på ansigtet, halsen eller décolleté. Når vi behandler med microneedling, så anvender vi en maskine, der hedder SkinPen. SkinPen er den eneste maskine, der er FDA-godkendt og er klinisk dokumenteret til at behandle ar efter akne. SkinPen er designet med nogle fine, små nåle til at behandle huden med en dybde mellem 0,25 mm til 2,5 mm. Med SkinPen laver vi det, vi kalder kontrolleret skade på huden for at stimulere kroppens egne helingsproces. Denne proces, som vi sætter i gang, er med til at stimulere kollagen- og elastinniveauet i huden. Kollagen er en af de vigtigste proteiner for elasticitet i huden, og er også den primære struktur i hudens bindevæv. SkinPen er klinisk dokumenteret for at behandle både mænd og kvinder og både det lyse og mørke hud. Før du kan blive behandlet med SkinPen, skal du til en forundersøgelse hos en sygeplejerske, hvor vi gennemgår behandlingsforløbet. Under behandling har vi mulighed for at installere nåledybden, alt afhængig af hvilken hudproblematik vi behandler. Selve behandlingen kan tage mellem 15 til 20 minutter. Behandlingen kan mærkes som en form for prikkende fornemmelse i huden. Efter behandling kan huden være lidt rød, kan minde om en let solskoldning. Huden vil typisk opleves lidt ekstra tør og en opstrammende fornemmelse. Disse reaktioner vil reduceres inden for de første 6 timer. Effekten af SkinPen vil vise sig gradvis og vil give en permanent hudforbedring. Vi anbefaler et forløb med 3 behandlinger med en måneds mellemrum, og for at vedligeholde resultatet anbefaler vi 1 til 2 gange årligt. Du kan med fordel supplere din behandling med Profhilo, skin booster, filler eller botoxbehandling.